snit, det kan... Det kan Chili ikke stå for, så er det blinkende lygter. Øps! Hvad er det? Ja, den siger. Åh, ja. Det er pænt. Og det har den anden også, den der søster. Hun er klar. Lige ved De er din mort. De der tænder. Ja, for søren. Hyler over i gang imellem. Så tager de fat i halen, og så trækker de indtil der bliver... nej. Okay. Jamen, nej, ikke bide. Au, au, au. Jeg er syg. Valpe. Til. Den er valpene. Chille, kom. Kom ud. Hov, hov. Hov, hov. Bæster. Jamen, din familie vil hellere, at du skal bare være rigtig fræk, jo. Det skulle være den frækkeste af dem alle. Men det er svært at sige nu. Men der er gang i dem der. Det er Nannas små søskende. Nej, ikke sokkerne. Ikke sokkerne. Tag sko på, Natasha, du bliver syg. Hallo? Nej. Nej. Jo, for det var ikke min. Kom, kom. Kom, kom. Nej. Vil du lade være? Jeg tror måske, denne her er din søste. Der var mange, der ville købe den. Men den var jo solgt allerede dagen efter, hun fødte. Okay. Hvem skal have den? Til København. Det er en af mine bridgekammerater, det er hendes datters svigersøn. De var ude at se hundevalpe sidste år. Og der mente forældrene lige, at børnene skulle lige være et år ældre. Altså for at de også forstod, at der fuldt ansvar med, ikke? Fordi jeg tror, de ligger på 10-12 års alder, og det lyder meget fornuftigt, jo, når man skal anskaffe sig en dyr. Men, Ja, angrib hinanden. Meget bedre. men der til stævnen, der var der flere inde og se dem. Der var ret mange, der ville købe ham netop, fordi han bliver lille. Vi har ikke ret mange, der er rigtig gode, der er små. Ja, det er dejligt, han er jo legetøj. Nej, de der rev, der har jeg købt ind til hver fuld valpe. De er rivfaste, og så kan de pive i begge ender. Hop op, Anne. Ja, det er meget godt, Nick. Hende der har vi ikke solgt. Au, au, au. Fut, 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 fut. Og du ligner en lille dalmatiner på din lille pause. Men det er dejligt, at vi kan lade de to tæver gå. Sådan med. Hvem angriber du? Hvem angriber du? Den anden køber store. Hvem angriber du? Ja, det gør ondt. Det gør ondt. Og nu bliver der rusket i bukseben.